Hej og velkommen til den her video. I dag så vil jeg gerne spille noget Rocket League. Fordi jeg lige skulle sætte min video i gang, så gik det ikke sådan så godt i første runde. Men altså, jeg har kun spillet en runde her på computer og spiller lidt på PlayStation. Men det skal nok gå godt. Ej, det var lige godt pokkers. Hus Epic Safe. Lige skimmer ned. Ja, tak. Okay, det var bare det ringeste mål nogensinde, men altså, det var et mål, så langt så godt. Jeg kan ikke lige til at se, hvordan jeg scorede. Hvorfor ramte jeg ikke lige den nitro her? Ej, jeg kan nå mit egen mål. Hvad filer der laver jeg? Ja. Jeg prøver lige at ramme bolden, så vi nok kan se, men det går egentlig bare af håb til. Ja, tak. Et til mål, tror jeg. Hvor meget kan jeg måtte vinde? Hvor meget kan jeg? Et til-mål. Ej, de er godt nok op bot dem her. Det var da helt sindssygt. Altså, jeg er også selv rimelig bot, men altså. Ej, nej, mand. Han ramte bolden. For en gang skyld. Og nu fremad. Kan jeg lige prøve at lave den professionelle en her? Hvordan er det nu? Okay, bolden var ikke engang over at flyve, så det er sådan lidt svært. Wanna see me fall? Hvorfor rammer jeg ikke bolden der? Det er da simpelthen så underligt. Men ja, det var lige 360 der. Nej, nu kommer han. Så for at se, men så skal jeg bare have fart på. Ej, så skubber han til mig. Jeg troede lige, han scorede. Tak. Tak fordi du lige skubbede mig. Okay, så kommer han bare der. Okay. Jeg følte ikke, at jeg brugte nitro. Nu vil jeg lige prøve at lade professionel målmand her. Nu kommer bolden lige om lidt. Wow, det var lige safe 50 point. Eller points, jeg ved ikke lige, hvad det er. Noget, tror jeg. Så skubber han mig. Det er Noki. Han skal ikke skubbe mig. Runners. Okay, nu skår jeg ikke. Ja. Lige oppe i hjørnet. Ikke lige oppe i hjørnet, men altså. Der var noget af det. For midt, hvorfor er han så dårlig? Det er nok fordi jeg er så low level. Altså, han er simpelthen så. Jeg ved ikke, er det overhovedet. Må jeg lige se hans navn? Okay, man kan ikke. Jeg skal lige se, om han har sådan navn, der minder om sådan. Kan jeg ikke lige se det her. Selvom man spiller mod online. Det ved jeg nemlig ikke helt, om man gør, fordi jeg har lige begyndt at spille Rocket League på computer. Nu kommer jeg. Fuldkommen gas, mand. Okay, ja. Jeg var meget tæt på at vælte der over på min stol. Men det må vi jo ikke håbe, hvad sker. Så kommer han her, og så grifter han ind i bolden og scorer. Simpelthen fuld tryhard, mand. Altså 7-1. Wow, han er godt, mand. Sygt mål.
Hen i hjørnet. Jeg kan godt lige igen. Ej, puha, jeg kan ikke lige nå det i venstre side. Prøv at se, det kan jeg slet ikke finde ud af. Men nu kommer den her. Emil tager den. Han bruger den. Han skyder. Nej, egentlig ikke. One. Det er more. Okay, skal jeg lige lave selvmål? Nej, egentlig ikke. Ej, jeg er så vant til, at det er på space, man hopper på. Så derfor begynder jeg bare hele tiden at trykke space, når jeg skal til at hoppe, altså. Clean. Han kan ikke ramme, men laver Emil selvmål. Fuld tryhard, mand. Hvorfor står der, han scorede? Ja, han skal lige have nogle penge. Selvfølgelig. Hvorfor røg han til ham? Men ikke mere. Så vil jeg lige have et point her. Jeg giver ham et point. Selvfølgelig gør det, fordi jeg er professionel tryharder her. Jeg gider ikke have, at han får så stort flæk. Nej, egentlig ikke, mate. Kan du så score? Det kunne han ikke engang. Tag lige og... Vi prøver lige at bomme ham. Okay, sådan der. Og så scorer vi Saxus med. Hvordan ramte den ikke? Jesus. Kan han? Hold kæft, det er så dumt, mand! Jeg tror det er på... Jeg tror lidt det er på den, man slidede, ikke om? Eller driftede. Jeg har scoret, hvis jeg ikke står der. Sådan. Jeg gider ikke købe den. Den vil jeg ikke bruge. Tak fordi I så med på den her video. Vi ses i næste Rocket League video.